Hey, i dag vil jeg vise, hvordan I laver en lille bitte film i Camtasia Studio og producerer den, så den kommer ud på YouTube. Først I gør, I går ud og henter alle de ting, I skal bruge. Jeg har det der. Har jeg lige derude. Så bare de sidste to ting. Der. Som er filmet. Først skal vi selvfølgelig have introen ind. Det er den der. Det kommer den her. I kan bare sætte det ind direkte efter. Jeg er ikke sikker, om der er en mindre med. Og så tager vi lige et billede her. Det kan godt ske, at den kommer herned, men så slet den igen, og så kommer den, og så sætter den op igen. Så skal vi have lyden ind. Hvis den valger, så fordi at den er låst her, og den er sammenkoblet med filmene. Så skal I lige trykke på sådan en lille sæt der her, og så trykke her. Så er det væk. Det er der, den sætter ned. Så har vi filmen her. Det kan så, du kan se, hvordan den ser ud her. Den giver bedre kvalitet, når den kommer op på YouTube. Så går vi ind her. Du kan også direkte fra, som så se på sætte ud på YouTube. Eller screenshot. Så er vi inde i HD for at få den bedste kvalitet. Og den kommer ud på min slukke. Det kommer til at tage et stykke tid. Så jeg har snydt og gjort det i forvejen. Men når den kommer op og bag, så jeg trykker bare udføre. Ikke den her, den anden. Og det kommer bagefter. Så går vi ind og upload. Så uploader bare en film. Nemmere er det ikke. Men det var bare det. Jeg håber I vil film. Der vil komme en masse film her i sidste. Den her efterårsferie. Hvor for eksempel, jeg begynder på et nyt show, hvor man kan se min Harbo, han er animeret til at sidde og snakke. Og nogle gange vil jeg få personer ind af mine venner fra Shock News, og så sidder jeg og snakker med dem, og snakker om alt muligt bare for sjov. Lidt ligesom en podcast, undtagen her er Harboerne animeret. Det var bare det. Subscribe og kommenter den her film. Så er jeg glad. Hej, tak fordi I har set.